Efter 4,5 måneders rundrejse på New Zealand kom vi til Sydney 1. april 1990. Vi begav os snart til King's Cross i Sydneys hjerte, hvor de såkaldte backpackers, det er unge rejsende som os selv, mødes for at købe og sælge bil. Vi skulle på en tur på små 20.000 km og ville helst have vores eget transportmiddel. Priserne ligger fra et par tusind og op til 20-25.000 kroner. Der er masser af gamle lige Victoria Street, så man køber lidt katten i sækken. Men med en smule held, så kommer man også rundt på en meget penge penge. Rundt omkring så sidder de unge rejsende og venter forventningsfuldt på at gøre en god handel. Og selvfølgelig løber vi ind i en forsamling vikinger, der slukker tørsten med nationaldrikken øl. Vi sidder og venter på, at Anders får brød hjemme på kogen. I er ved at sælge? Ja. Hvad er I ved at sælge? En hvad? Toyota Van. Er der nogle specielle ting, man skal være agtpågivende overfor, når man køber biler? Ja, der er mange ting. Det er ligesom derhjemme. Det skal være nyt, og det skal ikke være gammelt, og det skal ikke gå fra hinanden. Og jeg er slagter, jeg er ikke mekaniker. Jeg ved ikke så meget om det. Hvad med øl? Vi har set mange danskere, de drikker sgu mange øl her, ligesom de gør derhjemme. Har I også været med på den? Ja, vi har drukket en del øl. Eller, vi har ikke drukket mange, det har vi sgu ikke. Men vi har fået lidt sådan ind imellem. Det er ferie, der skal ske noget, men det her prøver vi en gang i hele livet, der skal bruges lidt penge. Hvad med damer og sådan noget? Nu ser vi en masse drenge her, der er ikke så mange damer. Har I lært nogle australske piger at kende, eller? Altså, vi har rendt i lidt piger fra New Zealand, vi har rendt i lidt fra Papua New Guinea. Vi har rendt i et par Australier, vi har rendt i lidt England og lidt Sverige. Vi fandt selv en passende bil efter en uge søen og masser af putten om prisen. Og i aftenmyldret forlod vi så selv. Vi er på vej til Canberra fra Sydney, hvor vi har været en mål. Og den her bil der, den har vi lige købt, og den har kostet 3.500 australiske dollar, ca. 20.000 danske kroner. Det er en Toyota Lightass, og den er fra 1982, og den har kørt 160.000 cirka. Vi har masser af plads her, men man kan jo se, man har næsten fornemmelsen af, at det er kæmpe stort det her land. Der blev vi overhalet. Når man først er kommet ud af storbyerne og tøffer gennem den øde outback og ørken, så får man rigtig fornemmelsen af, at eventyret er startet. Der er et spændende dyreliv herude, næsten ingen biler, ingen stoplys og den skønneste friske luft. Vi kørte ofte 500-600 km uden at se andet end kænguruer, kæmpe firben, kødkvæg, farverige fugle og road trains. Så vi er lige taget ind til siden her. Man skal helst have respekt for landevejenes konger, de op til 50 meter lange road trains. Vi ser enormt ud på den smalle hovedvej med op til 4 anhængere svingende bag efter sig. Så når vi møder dem, holder vi pænt ind til siden, for de rykker sig i hvert fald ikke en tomme. På hele turen havde vi selv 4-5 udskudstop. Vi gik i stå i et utørret flodvej i Alice Springs, vi måtte grave os ud af mudder i regnskovene nordpå, men værst var et totalt sammenbrud ude i bushen, 300 km fra nærmeste værksted og 40 km ud af en totalt nede i dørgjort. Under tiden kommer der ikke biler eller andre mennesker her i Udenvis, men vi var utrolig heldige. Sammen med nogle unge rejsende australier og en gammel busmand fik vi ordnet paragraferne. Midt i bussen støver hele skilte motoren ad. Vi fik tilsendt til dag toppakning, og en uge senere var vi så klar til at dreje tændingsnøglen. Allerede ved andet forsøg spandt den kære bil som en lille koalabjørn, og vi kunne nu selv køre ud til en lille pyt i floden, som heden endnu ikke havde fået hængs på. Først skulle vi dog lige have passeret stenene i den udtørrede Elizabeth Creek, men også det klarede vores trofaste bil. Så endelig var det tid til en stop i. Det er en australsk øl, og vi kunne nu bedre forstå årsjernes talemåde. No worries, mate.
Selvom man er rejst til den anden side af jordkloden, har man ikke fornemmelsen af at være så langt væk endda. Det er efterår i maj hernede, og temperaturmæssigt er det som i Danmark. Og heller ikke i Melbourne skal man lede længe efter danske immigranter. Vi fandt Tony på toppen af en elevator. How is work in how is it working as a lift mechanic? Oh, it's good. It's a good job. Very good job. Once you're in the trade, you'll never leave it. Min mor og far, det var når de migrerede her til Australia, det var de så at we could we can føre det meget fint i det her land. And we come to Melbourne, then we went to Sydney, and min far og mor, de er stadigvæk, hvor min far er back in Denmark, men min mor, hun er i Sydney, min bror, men jeg kommer og arbejder her i Melbourne, and jeg arbejder i en lift company. Ja. Og du var 14 år, da du kom herafsted. Du kom fra Vesterbro i København. Var det en stor forskel eller omvæltning for dig? A big change, eller hvad? Åh, ja, det var det sgu det. Jeg var, you know, jeg kom på skibet, når jeg sejlede herude. You know, jeg var, like to say, jeg var 14 år, og det var det var godt. Du. Det var en god trip, men jeg kan lide det her. Ja, det er godt, ja. Nu er det noget med, hvad er det, 29 år siden, eller hvor mange år siden er det, du tog afsted? 39 år nu, 29 år, ja. Det er det, ja. Men, og du savner aldrig Danmark, eller kan du huske, hvordan det var hjemme i Danmark? Ja, det kan jeg godt. Jeg bor i Husum, men hvor var jeg var 7 år, så tog jeg fra Husum, men en Brøndshøj, og jeg kunne godt lide det. Jeg var tilbage i 6 år, and, men jeg kan lide Australia. Det er mit, hvad jeg siger, home. You know, det er mit hjem. So, yeah, hvad er det, som du bedst kan lide ved Australien, altså som er bedre her end i Danmark for eksempel? Og det er freedom. You know, der, jeg kan gøre, hvad jeg skal være her. You know, det er sgu et godt liv her. Weather, sun, rain, you know, it's good life. You know. Du fortalte os noget om, at du har været hjemme i Danmark for ikke så lang tid siden, i 6 uger, og du følte, at der var alt for mange regulationer og ordninger, og man følte sig bundet. Ja, det var der. Ja, der var too mange, hvad siger du? Regulations? Yes, der var, and du kunne ikke gøre, hvad du ville. You know, du kan, hvis du havde, you know, hvis du havde arbejdet mange, og you know, men jeg tror ikke, det var så godt, hvad det var ikke, hvad jeg expected. Hvad med australierne selv, selve folket her? Hvordan er de? Og det er very gode mennesker. Yeah, very gode mennesker her. De arbejder hårdt her, og det du kan, you know, det er godt. Hvad nu, hvis du så en soccer match eller et eller andet mellem Australien og Danmark, hvem ville du så holde med? Åh, det var godt Danmark. Du. Yeah, vi så den Danmark World Cup. You know, det var godt. Vi ser op der en øl i morgen, 4 o'clock in the morning, og skriver du, you know, kom nu Danmark, you know. Hvad med til sidst fritiden? Hvad får du tiden til at gå med, når du ikke arbejder og passer familien? Åh, jeg går kører med bilen down the coast. Jeg spiller squash, you know. Have barbecue at home, my hjem, you know. Ja. Just gør det, hvad every menneske gør det, når det er hjemme, you know, tager det easy, have a couple of beer, and, ja. You know, yeah. Så du bliver her? Åh, ja, det gør jeg også. Ja, jeg kan godt lide det her. Ja. Og havde Tony en lille rest af hjemme tilbage, kan han få fremkaldt minder om det gamle København på Melbournes brede boulevarder, hvor sporvognene klarer den offentlige transport. På vej op gennem ørkenen traf vi tilfældigt Per og hans makker på en ensom beliggende benzintank. Han så ikke ligefrem dansk ud ved første øjekast, men han lagde selv mærke til vores danske flag på bilen og inviterede os til lige at slå et smut forbi deres base i Alice. Well, vi var kun 600 km derfra, så vi tog ham på ordet og fandt frem til deres base i Alice Springs. Men hvorfor opgav Per tilværelsen hjemme i Danmark og flyttede til Australien? Der er møbe ved hen i, og skatten er lavere, og masser af job. Og folk er gennemgående meget flinkere. Hvor lang tid har du været her nu? Jeg har været her i omkring 4 år. Og hvad får du tid til at gå med? Altså, du jobber som tømrer. Hvad kan du forklare lidt om arbejdet? Ja, jeg arbejder som tømrer, og vi arbejder mest ude i Aboriginal communities. Vi kalder dem blackfellows, men det er nok ikke helt på lege. Men det kalder de dem selv, så jeg synes, det er i orden at sige. Og vi bygger hus for dem,
eller skoler og klinikker og ting og sager. Og det gør I hele året rundt, eller? Omkring 10 måneder om året, og vi har taget omkring 2 måneder fri. Og du er udlært tømrer hjemmefra? Ja, jeg er udlært ude i Feltballe, lige uden for Æbeltoft, ude ved gamle tømrer Thomsen. Og hvordan gør danske tømrer sig hernede? Er de i forhold til de australske for eksempel, er det lettere for arbejde for jer? Jeg er ikke bedre end hver anden normal fuckhead dansk tømrer, men i forhold til de australske, der er vi pissedygtige. Det vil sige, det er ikke svært for jer at få arbejde hernede? Ingen problem. Og tjener man godt? Man tjener meget godt, hvis man gider have hænderne op i lommen. Og hvad vil det sige? Altså, hvor meget kan man tjene på et godt år? Og hvor meget skal man arbejde for at tjene det? Hvis du arbejder hver dag i omkring 8-10 måneder, så kan du snit lave 500.000 efter skat. I øjeblikket, der holder du til ude ved Ayers Rock. Ja. Altså, de jobs, I har, hvor ligger det normalt? Er det uden de outback helt ude, hvor kravene vinder, eller? Det ligger omkring 1.000 km omkring Alice Springs, som nogle gange længere. Men omkring 600-800 km. Så man skal lige huske madpakken, inden man er afsted. Nu har du været her i 4 år, du har været ude at sejle en masse år, før du kom til Australien. Bliver du her, eller vil du hjem til Danmark? Jeg bliver hernede. Men jeg vil hjem igen til Danmark på ferie. Det er også et godt land. Men det er bedre hernede. Altså udover at I tjener godt, og det er varmt, hvad er det så specielt, der trækker ved Australien for dig? Det er, at man kan køre måske 600 km, uden man møder en bil, eller ser en hus, eller noget som helst. Og der er ingen forurening. Og hvad med australierne? Hvordan er de? Det er flinke folk. De kan godt lide. Stuart Highway strækker sig ca. 3.000 km fra Adelaide i syd til Darwin i nord. Cirka midtvejs, ikke langt fra Alice Springs, kan man tage en lille afstikker ud til Ayers Rock, en kæmpe sten midt i det flade ørkenlandskab. Det drejer sig om en omvej på 550 km, men rocken og bestigningen af den er alle kilometerne værd. Ayers Rock er 863 meter høj, 9 km i omkreds, og så stejl, at der er spændt en kæde ud på det værste stykke. The Climb, gåturen op og ned af Ayers Rock, er bestemt livsfarlig. Men er man først kommet herud, er der en næsten magisk kraft, der får en til at forsøge sig som bjergbestiger. Hvor mange, der har sat livet til i forsøget på at komme op og skrive deres navn i bogen på toppen af rocken, var ikke rigtigt til at få ud af nogen, men det skulle ikke være så få en dag. Bortset fra det, så fløj vi 30 timer fra København til Sydney og er kørt 5.000 km, bare for at få disse her pokkers danskere lidt på afstand. Men ikke engang herude kan det lade sig gøre. Hvordan var det? Ja, det er værre end Himmelbjerg, det er helt sikkert. Men det er ikke så slemt, når man først er over den første tredjedel. Så flader det ligesom lidt ud. De har det der chicken point lidt op. Der var ikke på noget tidspunkt, du tænkte, nej, det her det gør jeg sgu ikke. Nej, det var der ikke. Jeg har betalt for at komme på den her tur. Mødte du mange derop, altså der var bange, fordi jeg var selv et godt stykke deroppe af og op og kigge, du ved, det så ikke sådan helt ufarligt ud. Ja, der er nogle stykker, der vender omkring, når de kigger ned, men ikke for mange. De fleste de beslutter sig, at de får gennemført det. Ude i Topazfeltet er du flere hundrede kilometer fra civilisationen og moderne bekvemmeligheder. For eksempel hvis du som Mogens her får problemer på de næsten ufremkommelige dirt roads. Eneste kontakt med omverdenen er en enkelt telefon, som en af de få bushmen herude har fået installeret. Og deres småhytter kan være svære nok at finde. Alt mad og vand har man selv med, og overnatning foregår på et liggeunderlag under stjernerne eller bag i bilen. I den australske bush eller outback, der hvor kravene ikke engang kan nå ud at vende, er civilisation et ukendt begreb, og netop denne kendsgerning virker tiltrækkende på mange mennesker. Blandt dem Mogens Aakjær, dansk immigrant fra Skjern i Jylland. Han bor nu i Mount Isa i Queensland, men kører altså 1100 km for at komme herud, hvor han tilbringer sin 4 uger lange sommerferie i sin søen efter ædelsten. Den første grund til, at man kommer, det er jo på grund af togpassene. Men finder man ikke nogen, så er man jo ligeglad ved det. For man har en god tur, man møder mange mennesker. Alle mennesker man møder, det er samme interesse. Så
Du har valgt at bruge hele din ferie herude. Du skal være herude en måned og lede efter togpas. Du kunne ikke tænke dig hellere at komme ud til kysten og ligge ved stranden og kigge på damer der? Nej, det har jeg ikke. Det kan jeg ikke. Jeg har stranden her nede i riveren jo. Nede i floden. Så det er strandlagt for mig. Og der er ikke nogen hajer eller krokodiller der. Man føler sig slet ikke ensom eller noget herude? Nej, man føler sig jo ikke ensom. Man tager sin supply med ud, og så, inden man kører ind, så regner man med, at man har nok, ikke? Og det har man som regel også, fordi man tager noget dåse med ind, så man kan supplementere en lille smule med det. Ja, så er det jo også gratis herude. Men helt andet, du ser lidt rå ud nu med dit langskæg og sådan noget i forhold til, da vi snakkede med dig, da du var på arbejde. Er det the bush look, eller? Ja, sådan ser man ud, når man er herude. Det er så dejligt. Det holder fluerne væk fra hovedet, og så det er nemmere end at korte hul i bukserne, du ved, ikke? Selvom Mogens er en gammel rev inden for ædelstensjagt med en god næs for, hvor stenene ligger, gav hans gravning denne gang kun et ringe udbytte. Karina og jeg derimod havde begynderens held, men vi knoklede os hårdt. Vi fandt til synlædende en lille å, hvor der aldrig før havde været gravet, og vores udbytte af blanke og blå topaser var ifølge Mogens imponerende. Vi fik da også nogle tips af en 69 år gammel bushman, der for 4 år siden havde besluttet at flytte herud og nyde sin alderdom. Les bor her helt alene sammen med sin lille kat Lulu i en sparsomt, men praktisk indrettet hytte. For Karina og jeg var jagten på Australiens mange ædelsten på mange måder en kæmpe oplevelse. Bare det at oprette en lejr herude i bussen blandt kænguruer, slanger, edderkopper, vildsvin og dingoer. Og knokle dagen lang med hakke, skovl og si. Ved fyreaften og kokkerere noget lejrmad, bushtokker over en åben ild, og endelig få sig et velfortjent bad i en flod, hvor varmen endnu ikke havde fået udtørret det hele. Det var simpelthen det rene eventyr. Og så var det bedste af det hele faktisk at tilbringe noget af tiden sammen med nogle rå og totalt ukrukkede mennesker, der bød på så meget venlighed og hjælpsomhed, som man kun kan finde ude i bushen, de rigtige årsis. Efter 14 dages gravning forlod vi bushen, og tilbage i det 20. århundrede gjorde vi resultatet op på en campingplads. Jeg sidder og kigger på alle mine topaser, og jeg har siddet og undret mig over, hvor meget de er værd. Mogens sagde, at når alle de her blev kottet, så ville der være for en i hvert fald $20,000 derovre. 100.000 kroner. 100.000 kroner, mand! I det der? Ja. Og vel tilbage i Mount Isa fandt vi Mogens okay på hans arbejde, og vi fik en afsluttende kommentar fra ham. Samtidig så savner jeg den danske sommer, og selvfølgelig familien. Det er nok det værste, altså man savner familien, for det er den eneste af familien, der er her i Australien, ikke så? Men vi rejser hjem til Danmark en gang imellem og besøger dem, ikke? Så du er stort set glad for at være her nu? Du skal ikke hjem og bo i Danmark? Nej, det kunne jeg ikke tænke mig. Absolut ikke. Altså vinteren, det holder mig væk. Knud og Sonja Hartvi Olsen kom oprindeligt fra Nordsjælland. I deres yngre dage drog de ud i verden for at se sig om, og de endte i Australien. De har boet forskellige steder i dette kæmpe land, men har nu slået sig ned her i Rubyvale, hvor 90% af befolkningen på ca. 2.500 lever af at grave efter safirer. Hvor varmen, myggene og tørken i sommertiden i vores øjne gør livet ulideligt, og hvor der ikke er det mindste græn af noget som helst, der kunne minde en om Danmark. I har været her i Australien i 24 år nu. Hvad fik jer i sin tid til at opgive Danmark og komme til Australien? Det danske skattevæsen. Det er meget simpelt. Og eventyrløst. Og eventyrløst også, ja. Og hvad fik jer så til at vælge netop Australien? Og klimaet. Et 12 måneders sæson i hyggefaget. Og det var et helt andet gratis hospitaler og den slags ting. Og det var magneten
Og hvad havde I så med i baglommen? En uddannelse eller en sæk penge, eller hvordan startede I Australien? Nej, vi havde det, i hvert fald ingen penge, men vi havde en god uddannelse i byggefagene. Så vi havde ingen problemer med arbejde. Så. Og hvad med Sonja, hvad har du lavet? Jeg har været husmor og gået hjem og passet børnene og haft det godt. Er der store forskel på at have børn her og i Danmark? Nej, det synes jeg ikke. Det er, fordi det er helt op til en selv. Hvis man kan finde sig til rette alle vejen, så er det lige så godt her, som det var derhjemme. Så føler det altid dejligt derhjemme også. Og det savner man jo meget, da man lige kom. Og det gør man jo endnu til en vis grad, fordi man har jo stadigvæk sin familie derhjemme. Og hvad med australierne som sådan? Er der store forskel på at være sammen med australier og danskere? Er de mere rå og seje? Eller? Jeg tror ikke, de er... Australierne er ikke så forventende, som danskerne er. Man skal klare sig selv på mange måder, ikke? Og omsorgen og sådan noget er slet ikke, som det er i Danmark, hvis man vil leve, som man arbejder. Hvad med traditioner og sådan noget? Der er mange danskere, vi har mødt, de holder en masse danske traditioner. Vil I gøre I det samme, eller er I blevet australier? Eller? Nej, vi holder vores danske traditioner med jul og den slags ting. Åh ja. Er det dyrt at bo her? Nej, det koster ca. 300 dollars, australiske dollars om året at bo her. Så det er altså med landskatter og... hvad vi betaler til minedepartementet og den slags ting, ikke? Så det omfatter det hele, 300 dollars. Nu må I ikke mine her, men I kunne faktisk sidde på en formue her? Ja, det kunne vi, hvis vi var tilladt til at begynde at grave, men det er man ikke endnu. Så det vil tiden jo vise. Så I graver de samme steder, som vi for eksempel, ja, som turister? Ja, ja, det gør vi. Mere eller mindre, ja. Og der kan man altså finde sten, der er fra 100 dollars og op til hvor meget værd? Og de bedste, vi har hørt om, de ligger op omkring 100.000 dollars. For de er helt store. Men dem finder man ikke til hverdag. Ja, Knud og Sonja, de bor bogstaveligt talt på en formue. Men de har altså endnu ikke fået tilladelse fra familiekontoret til at starte ædelstensjagten. Men den dag det sker, er Knud ret sikker på, at pensionen den er sikret. Derimod er det tilladt for tilrejsende og turister at grave efter safir i specielt tildelte områder. Du kan beholde, hvad du finder, og det kan godt blive til store summer. Peter og Michael fra Sønderjylland har gravet et kæmpe hul, og de er blevet ganske veldævende. Vi har været 2,5 måneder i Australien, og herude har vi sådan set været en måned nu. Har I haft noget held med jer herude? Ja, vi har haft en smule held. Vi har fundet, et par 20 sten, som vi kan skære, så vi regner med at få 500.000 for os. Er realistisk? Altså, jeg ved, I har knoklet. Vi har set jer ned i det der kæmpe hul, og det er hårdt arbejde her. Hvad tror I, at de er værd, de sten, I har fundet indtil nu? Vi kan måske nok være heldige at få et par tusind for dem. Et par tusind dollars, eller? Nej, kroner. Er det er lidt undervurderet, er det ikke? Måske, men vi ved ikke, hvad vi får for det endnu. Vi har knoklet, men vi har nydt det, og vi har fundet sten. Og hver gang du finder sten, så siger du, ja, bliver vi her lidt mere. Næste gang, der finder vi den store. Og så er det ikke den dyt, vi kører i mere. Så er det Mercedes eller sådan noget. Hvor længe har I tænkt jer at blive? Nu har I været her en måned og knoklet her. Der er jo masser af andre ædelsten, man kan finde rundt omkring i Australien. Bliver I her og venter på den store sten til en stor formue, eller skal I snart sted? Det kommer an på, så længe vi finder en sten, så knokler vi. Og er det slut, er der ikke flere sten, jamen så smutter vi igen, så er vi kørt. Og så er det opaler, eller så er det et eller andet. Eller så er det kamelfarm, men ved I aldrig. Alle kan være med, hvis de erhverver sig en miners ride, et stykke papir til ca. 50 kroner. Sidder du og keder dig hjemme i lænestolen, så kom ud og prøv lykken. Men husk, det er hårdt arbejde, og langt fra alle får en safir med sig hjem.
Bæren og ungkælen Sten Hansen bor i Newport, ca. 40 km nord for Sydney centrum. Godt og vel 300 meter fra ham bor Sita Stepnik med sine to børn. Sita er netop ved at blive skilt fra sin australske mand. Sten og Sita har tilsyneladende kun det til fælles, at de er danske immigranter. De kender ikke hinanden, og i øvrigt har livet formet sig meget forskelligt for de to. Da jeg kom hertil på 6 år siden, der er kvinder, de snakkede om at få lavet deres negle, hvilken farve de skulle have på. Og dameforsøger, og de gik til fashion parades, og de gik til damefrokoster. Og det havde jeg jo aldrig prøvet, jeg har altid arbejdet. Jeg synes, det var mærkeligt, og de snakkede om opskrifter, de snakkede aldrig om politik eller interessante ting, som jeg synes var interessant. Det vil sige, det er lidt som, at det er det en mandsverden hernede, sådan, så damerne de laver det, man forventer af dem, og mændene går ud og drikker sig og hygger sig? Ja, det synes jeg, det er meget, ja. Og I ligger i skilsmisseforhandlinger og sådan noget. Er det for hårdt for en dansk pige at blive gift med en australier, eller hvad er grunden til, at det er gået så galt? Har vi været gift i 13 år? Jeg tror sådan set ikke, det er så hårdt at være gift med en australier. De er også søde og rare, de passer på deres kone og deres børn. Det er ligesom det er deres ejendom lidt. Men altså, når man er ens ejendom, så betyder det så også, at man ikke rigtig må træffe beslutninger selv. Det er ikke så velset. Hvis du nu skulle fremhæve noget specielt, hvad vil du så sige er knaldgodt her i Australien i forhold til Danmark? Og hvad savner du så på den anden side i Danmark? Jeg ved ikke. Jeg har fået mange gode venner her i Australien, mens jeg har været her. Og da jeg ikke var her, det år, jeg var hjemme i Danmark, der savnede jeg dem meget. Det gjorde jeg virkelig. Jeg savnede, men så her i Australien, når man henter børnene kl. 3:30-4, så går kvinderne tit sammen og drikker eftermiddagskaffe, og børnene leger, før man går hjem og laver mad. Og det er rart og hyggeligt. Det har man jo ikke i Danmark. Sten knokler natten lang i bæreriet sammen med broren Frank. Og i modsætning til hjemme i Danmark, hvor små latterlige mænd med en mappe fuld af tåbelige regler indirekte var skyld i to konkurser, i det hårde arbejde med solidt overskud. Jeg kom her uden en krone på lommen, og inden måned så havde jeg min egen forretning. Der er ikke så mange regler for det første. For eksempel er der ikke moms og alt sådan noget, og så man behøver heller ikke nogen kasser, bare du kan have en mælkejunge eller en cigarkasse. Der kommer en masse mennesker i din forretning. Der kommer også en del danskere. Er det dem, man har flest problemer med? Eller? Ja, og ja, de tror, det er Danmark, ikke? Der kom for eksempel en og sagde, at han kunne ikke få nogen, om ikke jeg havde brune sviger. Nej, det har jeg sgu ikke. Så jeg sagde, det kan man da ellers få i Aalborg. Så sagde han, vi er fandme heller ikke i Aalborg, du ved. Hvad med andre danskere, der måske tænker på at tage herned? Vil du anbefale mig at tage til Australien og prøve lykken her? Åh, helt sikkert. Ja, og jeg synes, det er lige meget inden for hvad fag. Bærer det godt over hele verden, men jeg tror også, at det er sådan som byggefag og sådan noget. Hvis folk, en der lige er udlært af noget at komme hen, og så har han givet arbejde, ikke? Altså, der er ikke noget, altså Danmark er det bedste land i verden, hvis du er syg, invalid, dovne eller gammel, ikke? Så bliv hjemme. Men hvis du vil noget og kan noget, så er det her solen skinner, det kan du godt se. Der kan man både tjene penge, hvis man vil noget? Absolut, absolut. Ja. Og du får lov at beholde dem. Hvad med en australsk dame? Du har ikke tænkt på at gifte dig og stifte familie og få børn og alt det der? Nej, jeg har ikke tænkt på det. Altså, hvis den rigtig kommer along, så syver. Men nej, ellers ikke. Altså, de er jo ligesom mændene, de er jo også dovne, du ved ikke. Jeg skal ikke have sådan en prinsesse, jeg skal gå og varte op, du ved. Så tæller de også, hvor mange bajerbæren drikker, og mange smøger han ryger, du ved. Sådan noget. Ja. De er lidt for moderne. Du. Men hvordan ser fremtiden ud, Hansen? Altså, enten bliver du ved med at bage, eller også kigger du på sodaopaler. Du bliver i Australien, du skal ikke hjem til Danmark? Nej, absolut ikke. Jeg er på ferie. Jeg kan godt lide at komme på ferie, men der er sgu mange andre steder, jeg vil gerne tage på ferie. Jeg kommer aldrig til at arbejde eller bo i Danmark, det er helt 100. Og nu slutter vi denne lille Australien-serie af med et frisk pust fra Newcastle, hvortil Viola på 81 valfarter så ofte det kan lade sig gøre for at besøge sin familie. Og kom så ikke at sige, at en tur til Australien nok er for lang og besværlig. Du har mere eller mindre opgivet det hjemme i Danmark for et stykke tid, at du har været i Australien 2-3 gange. Hvorfor det? Fordi jeg kan lide Australien, og jeg har mine børn her. Jeg har mine døtre og 6 børnebørn herude, og jeg holder af at være her. Hvad med sproget? Kan du tale engelsk? Jeg kan klare mig, men jeg kan ikke deltage i diskussioner eller store samtaler. Det er jo en lang tur herned. Er du rejst alene herned så, eller? Ja, det er jeg. Jeg har kun haft selskab én gang. Jeg rejste det 7. gang, jeg rejste nu. Kun haft selskab én gang, og der gik der meget fisk for mig. Når jeg rejser alene, så går det godt mærke. Jeg har tilbragt 5 år i hvert fald i Australien. 6 år. 6 år, vil jeg tro. Og hvordan er det for dig hernede? Vidunderligt. Vidunderligt. Jeg elsker at være hernede. Kan du sådan fortælle lidt mere om, hvad det er, der er så godt?
Jeg synes bare, det er... Ja, der er en skøn natur i Danmark også, men her er en anden natur hernede, der bare er så fascinerende og skøn. Og klimaet, synes jeg, er godt. Nu har du været uden en ven her i nogle år. Det er noget tid siden, du gik fra din mand. Det er ikke sådan, at du har fundet dig en årsigven hernede? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Jeg er meget kritisk, når det gælder en mand. Så. De måske, er de anderledes almindelige mandsjuvenistiske hernede, eller er de anderledes end danskerne? Jeg tror, de er mandsjuvenistiske hernede, men jeg har ikke altså direkte haft forbindelse med nogen, der på nogen måde har kunne sige mig nogen ting.